kommer også til at lave en anden video i dag. Det er sådan en fodboldvideo. Så det kan de også gå ind til. Det er lidt pinligt det her. Det er så smart. Og det skal også siges, at Frederik er sådan bag i filmer. Hej. Frederik, stop! Wow. Fuck, det er pinligt, det her. Ej, ved du, Frederik, du tager over. Okay. Og ikke stop video. Du må ikke stoppe video. Sådan. Det er lidt meget. Og Julius, han er her. Han kravler op i sofaen, og nu kommer han, og så vælter han. Julius, det er på YouTube. Kan du sige hej? Hej. Sådan. Hvad er det? Jeg skal lige vikle sig ud. Julius, nej, du må ikke. Julius, den er ikke færdig. Skulle du også vikle den ind igen? Ja, det var kun derfor, du skulle have den. Så er det rip. Så nu siger du ikke Julius og Frederik. Frederik, jeg mener. Jeg mener det godt. Jeg kommer lige med, Frederik. Jeg siger lige noget om mig. Jeg tror, han er så sej. Så Frederik. Jeg hørte godt, hvad du sagde. Hvad sagde jeg? Det er hemmeligt. Derude. Nej, jeg kan se. Lige meget. Tag et billede af den. Jeg tager et billede, Julius. Julius, det er mega pinligt. Alle folk i hele verden kan se det her, Julius. Men det her. Endelig blev den filmet ud. Sådan, Frederik. Nu begynder det vilde liv. Som han tror. Ja. Boo. Lad os se. Jeg tror, han er så sej, hva'? Nu skal du lige præcis bevæge dit hoved så meget. Skills. Jeg filmer altså ikke det op, men jeg så bare lige ind på dit hoved. Så får du lort. Ej, hvad er det? Ej. Ej. Videospil. Hvad er den vilde der? Det så jeg ikke. Hey, Julius, stop. Hvor fanden er jeg? Nej. Jeg vil ikke nærmest. Nej, Julius, det er på YouTube, det her. Det er lidt pinligt, så. Jeg håber, det ikke gør noget, at Frederik kan bruge så meget tid på, ja, det der. Stop, Julius.
Stop. Og det er lige nu. Hej, jeg er tilbage igen. Og lav dine vilde moves nu. Okay. Og jeg tror, jeg har sagt det, men ja, bare gå ind og tjek vores fodboldvideo, som der bliver lavet lige om lidt. Men jeg tror, vi slutter den lige om lidt. For ikke lave de sidste ting. Så stopper vi. Vi siger bare nu, når vi stopper. Men ja. Og nu kommer det. Stop. Så Frederik, var det fedt? Ja. Nå. Så siger vi hej YouTube.